Altså, nu er det jo noget sådan i forbindelse med at have udgivet et album for nylig, og et før det, obviously. Men der har jeg lavet ret mange sådan interviews, hvor man får det der spørgsmål, hvordan det startede, og det ene og det andet, hvor det er sådan, at jeg ligesom sådan, tror, jeg har fundet ud af, at det der ligesom sådan er essensen for mig, ikke? Nu, altså med sådan min musikalske opvækst, om man skal sige, egentlig kommer fra sådan at gå på musikbiblioteket, da jeg var, da jeg ikke var særlig gammel. I Odense, hvor jeg voksede op, der var sådan i gamle dage et fantastisk musikbibliotek, altså sådan helt vanvittigt godt musikbibliotek, hvor at jeg sådan efter skole ville tage derhen, og så ville jeg bare låne stakkevis, ikke? Og altså nærmest stå foran, altså for eksempel den, jeg var ret tidlig på elektronisk musik, ret tidlig, altså jeg er ligesom sådan, jeg har taget sådan den omvendte rute af, hvor folk normalt gør. Jeg har startet med ekstremt mærkelig musik fra en meget, meget ung alder, og så glædet over i altså disco-musik, ikke? Altså, så det er sådan, men jeg så plejede der på musikbiblioteket, og så ligesom lånte det max, sådan 10 max, man måtte låne med hjem, ikke? Og lånte dem med hjem, og så simpelthen bare gå dem igennem, lytte til dem, en efter en. Og så ligesom lavede man en bunke med det, man synes, det var fedt, og resten det lyttede man ikke til igen. Så hvis jeg ligesom næste gang jeg kom tilbage på biblioteket, så var der ligesom nogle flere sådan kodeord, jeg kunne sådan, når jeg stod og kiggede i de der CD'er og sådan noget. Og så vidste man, det der, det genkender jeg et eller andet sted fra. Der er sådan, jeg lånte med ham der, okay, det der, og det der label, og de der forskellige ord, der var på, ikke? Så på den måde var ligesom sådan, så bygger man et eller andet fundament for, altså hvad man sådan, altså hvad for nogle lyde, der tiltaler en på en eller anden måde, ikke? Altså, og det, sådan, det ser jeg for mig som fundamentet for, for det musik, jeg laver. Fordi den, altså, historien, hvordan jeg startede, er altså, røvsyg. Altså, det var sådan, fik stukket et program i hånden af en eller anden mine venner. Det var fedt, og så er jeg bare blevet ved med at lave musik lige siden. Ikke? Sådan, så jeg har lavet musik alene, sådan, altså, computerbaseret i, altså nærmest siden jeg var sådan 10-12 år gammel, ikke? Og det er så ligesom sådan, og så har jeg så prøvet alle mulige forskellige ting af, ligesom, ikke? Altså, hvor at sådan, at det der især tiltalte mig i starten, og mange af de der ting, som jeg lånte på biblioteket, det var sådan, det som jeg sådan, altså nu vil sige, er sådan ret abstrakt, altså sådan meget sådan glitchy, sådan startnuller elektronisk musik, og så hiphop, altså sådan noget, altså DJ Crush og DJ Shadow og nu kan jeg nærmest ikke huske, hvad de hedder, alle de der. Jeg har en eller anden iPod, der ligger hjemme hos min mor på loftet, som jeg simpelthen skal have fingrene i igen, fordi der er ligesom alle de her ting, jeg rippede fra musikbiblioteket dengang. Men så det, altså det er ting, der har som jeg startede ud med at lave, ikke? Og så bevægede det sig så over i sådan hvad siger man, mere sådan elektronika. Der var lige sådan en periode sådan i slutnullerne, hvor at der var ret meget sådan eksperimenterende. Det var jo ikke eksperimenterende. Det er sådan noget, elektronika fra Danmark, ikke? Der var lige sådan en periode, hvor der var de der badun og rumpistol og svin og sådan noget, som jeg simpelthen sådan, altså de var idoler for mig, ikke? De her folk. Og de sådan begyndte så at høre min musik, ikke? Altså, og synes det var fedt, så jeg blev ligesom suget ind i den der verden, og for mig der var det sådan helt vildt, ikke? Fordi jeg sådan idoliserede de her folk helt vildt. Og så var det ligesom sådan, så skete der et eller andet sådan, og det var ligesom, de kom ligesom fra, de var ældre end mig, de var sådan, altså det ved jeg ikke, hvor gamle de egentlig var, de var sådan en del ældre end mig, så de var ligesom, de kom jo ligesom fra en generation, hvor det ligesom var drum and bass og jungle og garage og sådan nogle ting, der ligesom var rave-musikken, hvor det musik, de hørte, kom ud fra, ikke sådan noget FX Twin og sådan nogle ting. Og hele den der sådan ting, der var jeg jo ikke gammel nok til at, altså det havde jeg jo ikke oplevet. Men det, der skete ligesom i sådan 2006 og 2007 og sådan noget, det var, der kom noget ud fra London, der hed dubstep på det tidspunkt. Og det var sådan, altså jeg kan huske, jeg var med nogle venner fra Odense, vi var i London et par dage, og havde hørt i radioen, Ralf Christensen, han havde sådan et program, der hed Radium dengang.
Og han nævnte, der var det her musik, og han spillede noget af det, der hed dubstep, som var kommet ud af Londons undergrund og sådan noget. Så skulle jeg til London, og så købte jeg alt, der stod, altså hvor der stod dubstep, der købte jeg det hele med hjem. Masse plader og sådan singler. Og det var ligesom, så fulgte jeg faktisk det. Altså, og det var ligesom, det blev sådan meget sådan, altså nu er dubstep jo, altså beyond forfærdeligt, ikke? Altså, men dengang, hvor det ligesom sådan, da det kom frem, der var det noget af det mest, altså der var det noget af det vildeste, ikke? Især for sådan en teenager i Odense, ikke? Så det vil jeg faktisk sige, at sådan der, altså det er jo også en genre, som ligesom drum and bass og sådan noget gjorde, fuldstændig, altså sådan ændrede musiklandskabet, ikke? Og altså til start sådan det elektroniske, men altså det kan man jo så se nu, ikke? På sigt også, altså sådan, hvad hedder det, altså alt det der EDM og sådan noget, der er nu, ikke? Det kommer ligesom, altså det her, det er ligesom været med til at starte. Og jeg har sådan, jeg har fulgt så med i det. Og det var virkelig en interessant periode. Der skete rigtig meget spændende der. Der var sådan, og på samme tidspunkt med dubstep, der begyndte at udvikle sig i nogle forskellige retninger nogle år efter, så skete der noget i Los Angeles. Flying Lotus kom frem, og Hot Mohawk og alt sådan noget. Så lige pludselig, så begyndte de her scener sådan at blande sig, og det var sådan, det er sådan en, det er sådan nogle af de ting, som jeg sådan helt klart er sådan, turning points for mig i musik, ligesom at sådan hele den periode der, det er jo sådan noget som sådan noget Mount Kimby, de ting, de lavede på det tidspunkt af James Blake, som jo er ting, som folk stadig sidder og efterligner derhjemme i dag nu, ikke? Altså sådan, det er jo 10 år siden det der nærmest. Ej, det er sgu ikke 10 år siden. Nå, det ved jeg ikke. Det kan folk jo tjekke ud, hvis de vil. Men det var, i hvert fald ekstremt vigtigt for mig, det der, ikke? Så min musik ligesom, det har altid ligesom spejlet sig i det, som jeg har hørt og interesseret mig for. Om det så er musik, eller om det er en eller anden fascination for at producere, eller at lave musik til et anlæg, eller lave musik til, altså man skal slappe af til whatever det nu skulle være. Det var ligesom, det jeg laver har spejlet det. Så det musik, jeg lavede på det tidspunkt, var ligesom stærkt inspireret af det, ikke? Ja. Og så stoppede jeg faktisk, så gad jeg ikke mere. Så tog jeg på højskole og tog ud at rejse og sådan noget. Og så, Og så opdagede jeg sådan klubmusik. Techno house og sådan nogle ting. Meget sent, ikke? Fordi det normalt, det folk, altså det har indtryk af, at det der sådan folk starter med elektronisk musik, men det opdagede jeg så sådan for ganske nyligt, ligesom at bo i Berlin og flyttede derefter til Amsterdam, hvor der ligesom er sådan virkelig gode miljøer for det musik. Så der var det virkelig bare sådan en helt ny verden, der åbnede for mig. Altså det der med sådan, altså hvad det musik kan, når det ligesom er på en klub, og der er et stort anlæg, og der er folk, der er samlet på den her måde. Den kontekst var bare sådan, altså, det synes jeg bare var det vildeste. Og det er jo sådan, altså det har påvirket mig i lige så høj en grad, ikke? Så på en eller anden måde, så sådan, de ting, det jeg laver nu, er ligesom prøve sådan at, altså, at samle de der ting i et produkt, på en eller anden måde, ikke? Altså, og så ikke tænke for meget over sådan, hvad det er, jeg laver, men ligesom bare sådan, ja, ligesom bare, jeg bare lader det komme af sig selv. Altså, jeg synes, jeg har masser af sådan referencer og sådan, og der bliver ved med at dukke noget nyt op, der er interessant sådan at udforske. Men jeg har aldrig haft sådan en bestemt sådan retningslinje eller en plan for det. Jamen, det er nemlig, altså lige præcis det der med sådan, hvad der er vigtigt for det musik, jeg laver, det er sådan nogle, altså hvad det skal kunne, eller noget andet. Det er sådan nogle ting, som jeg sådan, egentlig konsekvent prøver ikke at tænke over. Fordi at jeg er bange for ligesom at sådan, at jeg har ligesom prøvet før at sidde og tænke sådan, altså for eksempel, ikke, altså den periode der med de der sådan wonky dubstep ting, og vi havde sådan et musikkollektiv i København, sådan noget, der hedder New Folder og sådan noget, som blev bare sådan en, prøvet på at være sådan en dansk udgave og det der. Og det der ligesom var, det var sådan, at vi alle sammen i den der kollektiv, sad ligesom og var meget bevidste om, hvad vi lavede, eller i hvert fald en del af os, ikke? Sådan, og det bliver unægteligt bare sådan en fordansket version på en scene, som er et andet sted på en eller anden måde, ikke?
Og det er jo tendenser, som er der, vil altid vil være der, ikke? Men det er sådan, jeg tror ligesom, at stoppe med det og komme lidt på afstand og opdage noget ny musik, har ligesom gjort, at jeg sådan, at jeg ikke konsekvent ikke vil tænke så meget over, hvad det er, det skal kunne. Altså, så det er også derfor, at sådan, at ligesom, at når man hører det musik, jeg laver, det er øst og vest, ikke? Og det er det måske for folk, men for mig, der giver det hele totalt god mening, for det er jo mig, der har lavet det, ikke? Altså sådan, og det kan måske være svært for publikum at fatte, men altså, det er jo sådan, det er jo ikke, jeg har jo lavet musikken, det kan ikke rigtig være mit ansvar mere, end ligesom at gøre det. Og sådan, jeg tror sådan, lige nu, så er jeg et sted, hvor jeg ikke er så stilbevidst, og ikke så, altså, altså, hvor jeg synes, jeg har gang i en masse forskellige ting, som alle sammen er noget, som er sådan, altså, kommer fra min baggrund og forskellige typer musik, jeg allerede interesserer mig for. Men lige nu er jeg et sted, hvor jeg synes, at det er, hvor jeg sådan føler mig hjemme i det, jeg laver på en eller anden måde. Ikke? Fordi vi har sådan, jeg har et band, hvor vi spiller, lige nu spiller vi min musik, men det skal udvikle sig til at blive sin egen ting. Og så, altså, så DJ'er jeg på natklubber, men jeg sidder også i gang med at lave musik til en film, ikke? Og sådan, og det hele for mig, det er ikke forskellige projekter, det er bare sådan, det jeg laver, ligesom. Og det er jo sådan, det er jo nogle gange lidt svært for folk at fatte, fordi at folk jo helst bare gerne have, at det ligesom har en kunstner, hvor de ved, hvad der foregår på pladen, eller hvad der foregår i musikvideoen og sådan noget, men det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Hvis jeg ligesom låser mig fast til en eller anden ting, så bliver jeg fuldstændig vanvittig. Så kan jeg ikke arbejde, altså fordi jeg ligesom, altså fordi jeg, så sætter jeg mig ned, og så er det sådan, okay, nu laver vi house, så nu sætter du ned, og så laver du et house track, ikke? Og så kommer der ikke noget godt ud af det. Så nu sådan, altså nu gør jeg bare det, jeg har lyst til, ligesom, på kryds og tværs. Det synes jeg sgu, det er fedt, altså.